Jeg har en rigtig god kunde, som har skrevet nogle gange, hvordan er det? Jeg synes bare, du lige gudut, og så er de der. Det, der er så vigtigt, det er, at man lige får givet vipperne lov til lige at tørre lidt. I dag skal vi til mascara. Jeg vil rigtig gerne fortælle jer og vise jer forskellen på især de to mascarer, jeg ser herover. Lige for at gennemgå dem, så har vi vores Waterproof Beyond Waterproof over. Og det er jo faktisk bare en waterproof udgave af vores elskede Beyond. Så det er meget samme look, du får. De kan lige løfte vipperne en lille bit smule ekstra, men ellers er det meget samme look. Så derfor så går jeg med de to smukke mascara i dag. Vi har vores Beyond Volume & Curl mascara herover, og vi har vores Ultimate Length mascara herover. Og jeg starter lige med vores Ultimate Length. Den har den her cylinderformede børste, som er mega nem at arbejde med. Den er især fantastisk, hvis du har lidt smallere øjenområde. Det har jeg ikke selv, men hvis du har, så er det rigtig rart med en mindre børste. Der er jo lidt forskellige teknikker at arbejde med, og jeg har også prøvet lidt nyt af, som jeg også lige vil vise, som jeg er blevet ret vild med. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Jeg starter som sagt med vores Ultimate Length mascara, og den er for det første rigtig nem at påføre her på de nederste vipper. Nu kigger jeg lige her over siden, fordi der har jeg et lille kamera, jeg kan kigge ind i og se, hvad det er, jeg egentlig laver. Sådan der. Hvis vi så tager de øverste vipper, så er jeg begyndt på lidt noget nyt. Jeg har hele tiden rullet og zigzagget. Og det er også en god måde lige at starte med at få noget produkt på vipperne. Og lige køre det ind. Sådan her. Men det jeg gør nu, så er jeg lige nyt på børsten. Det er, at jeg tager den ind, kører den lidt op, og så holder jeg den ligesom her. Nu sidder vipperne fast i børsten. Så lader den lige sidde, og så hiver jeg lidt ud. Altså, hold op, jeg synes det fungerer. Så jeg rører vipperne, kører lidt op, og ligesom lader dem hænge fast og hiver lidt. Nu sidder de fast og hiver. Og så elsker jeg jo herude at lige bruge børsten til at få en masse længde på hovedsiden. Så det er faktisk lige det første. Og så lader jeg den altså tørre, for det er et andet rigtig vigtigt fif. Så går jeg over med vores Beyond over Volume & Curl. Og den har jo den her dejlige kurvede børste, som er rigtig god til at skabe volumen og løfte vipperne. Og også rigtig nem at arbejde med på de nederste vipper. Der går jeg ind og zigzagger og ruller børsten. Det er så vigtigt med det der rull. Det gør så rigtig meget. Men her kan du også bruge tricket, at du lige ruller lidt, og så holder den stille. Og så lige hiver lidt ud. Men det jeg især godt kan lide med Beyond børsten, det er, det trick jeg godt kan lide, det er ligesom at skubbe lidt ind på bukket. Så du får et mere, ja, du får det her vippebuk. Du får også vippebukket uden at gøre det, men du får lige et ekstra buk, og du hjælper lige vipperne på vej. Man ser altså bare smuk ud, når man står her. Så zigzag, rul, whatever works for you. Men så er det altså lige at lige holde den, så du lige får det ekstra buk. Nu skal jeg så tilbage på det andet øje, som må få lov til at tørre lidt. Og jeg har en rigtig god kunde, som har skrevet nogle gange, hvordan er det? Jeg synes bare, du lige gudut, og så er de der. Det der er så vigtigt, det er, at man lige får givet vipperne lov til lige at tørre lidt. Fordi jeg ved, den her kunde, hun prøver den ene og den anden teknik, som jeg gør. Men alligevel siger hun, er der altså ikke helt. Men jeg tror, det der mangler, det er lige at lade vipperne tørre en lille smule. Og de er jo, altså vores formular er jo sådan set også lavet til, at du kan lave det ene øje, og så kan du gå over på det andet, og så kan du arbejde videre på det første øje. Så går vi videre over tilbage på Beyond-øjet herover. Og et andet fif, jeg har til jer i forhold til, når man lægger mascara, det er jo, at man kan holde børsten helt inderst, og så igen lige holde den der, så du kommer lidt
ekstra produkt på og lige rulle imens, så du ligesom nederst på vippen får lidt ekstra produkt. Og hvorfor gør man så det? Jamen det er jo sådan set for at gøre kanten lidt mørkere og give lidt mere dybde til øjet. Og så kan du fortsætte op, og så kan du holde den her ved bukket. Der er mange måder man kan gøre det på, og det handler også måske lige lidt om, hvad humør man i den dag, og hvor meget tid har man. Men det jeg i hvert fald virkelig har erfaret, det er, at for mig går det ikke hurtigt at lave pæne vipper ved at skynde mig. Det går hurtigere ved at lige nusse lidt om vipperne. Så får jeg hurtigt det resultat, jeg gerne vil have. Hvis du føler, at du godt kunne tænke dig, at der var lidt sortere herinde, så kan du også tage yderspidsen og egentlig bare lige påføre inderst på vippen. Sådan der. Så fik vi gennemgået vores 2 mascara. Herover har vi fokus på længder, herover der fokus på volumen og på det her vippebuk. Og ønsker man en vandfast, jamen så har vi jo vores elskede Beyond i en vandfast udgave. Den har samme flotte, lækre, kurvebørstede form som vores anden Beyond herovre. Så det er det samme look, du får med det flotte vippebuk og en masse volumen, bare en vandfast udgave, så du kan hoppe ud i vandet og tage svømmehaller og hvad der nu skal ske. Jeg håber, at mine mascara-tricks kunne bruges, og endelig så skriv til os nede i kommentarfeltet, hvis der er nogle tricks, som jeg skal prøve af, så vil jeg elske at prøve det. Så endelig skriv en kommentar, hvis du har et godt fif til, hvordan man kan lægge mascara, og rigtig gerne gå ind og like og subscribe på vores kanal, så vil vi blive rigtig glade.